Yo, what up boys and girls, velkommen til den her YouTube video her, hvor vi i dag har et helt nyt game mode til jer. Eller det er faktisk ikke nyt, det er det gamle Book and Late Game mode, der er kommet tilbage i noget, der hedder Late Game Arena. Og jeg recorder lige hurtigt lidt gameplay til jer derude, så når I kommer hjem fra skoledag, så kan I være 100% klar til at spille det mode her. For det er spækt fyldt med action, og der sker noget hele tiden. Det gør det også til det sjoveste game mode, der helt klart er i Fortnite lige pt. Så smæk gerne like på den her video, hvis I er glade for modet er tilbage. Sub gerne nedunder, hvis du tænker at se fremtidige videoer fra mig af, og brug gerne Clusia Item Shop. Men nu boys, jeg vil ikke snyde for mere content, jeg smider direkte ind i de games, jeg havde med Clusia og Illo. Clusia, hvis du skulle vælge, ikke også, mellem mig og Illo skin her. Hele komboen, skulle du også huske. Åh, jeg har ikke haft tid til at skifte pickaxe her. Hold, du er så bare ærst. Den er svær ved den nye gitaren der. Et eneste Illo Priet, jeg ser dig. Jeg følger Illo. Okay. Oh, jeg kan ikke lande opspil. Der kom op. Det er fint. Jeg er sgu inde her. Fisken er inde. Jeg kan ikke se noget med en fisk her på jo. Han fylder hele skærmen. En død. Oh my god, jeg troede ikke. What the? Dude, det er lag. Altså den her fisk her. Når man har så store skins på ens FOV er helt underligt, mand. Den en. Jeg er med. Jeg kommer. Send det lort her. Han er hernede. Hvor er vi? Ja, 100 bomb. Ja, 92 hvid, mand! Jeg er brillet. Kan han da... Så for satan, så er der ikke nogen pick. Her, er der heroppe. Følg med. Ja, okay. Ahem. Silo, kan du lige stoppe med at holde lettet her? Hold du brillet, Silo, eller? Se den her. Ja, jeg har brillet bomb. Det er 200. Jeg har vund. Her, ind. Ind. Jeg er inde. 30 hvid, 60 hvid, død. Ned, længere ned. Yep, op under, men det er ikke mig det der. Død. Jeg er på den sidste over. Jeg har en pad efter ham, hvis der er. En pad lavet med den her. Her. Oh, der røg jeg min ads igen. Det er fandme uheldigt. Oh, her har vi ham. Det er ikke godt det der. Crack. Ja, jeg tror måske. I min kone. 200. Eller er den? Pad med mig, kom. Jeg prøver det hurtigt. Og så skal I bare... Spray the fuck out, kom. Er jeg klar, ja? Jeg ser dig. Men hvad er det, vi har pyret? Det kan begge, eller hvad? Så for satan. Her, på højre side. Kan. Ikke vores væk. Spray. 120. No. Ah! Har dig, mate. Ikke det der. Jeg finder ham, så er der ikke fucking... Hvordan kan du være bange, når jeg er her, altså? Her, tag sådan to her. Det har jeg lært af Anders, det her. Jeg vil gerne have noget andet end fucking arm. Lige her, Klaus, kom. Jeg har priorit. Der, spray. By the way, pingen den er ikke blevet bedre siden sidst vi spillede. Han er one arm her. 130. Jeg er med ham. 130, siger du? Yep. Jamen han løber bare altså. 30 ud. Beast. No. Jeg er chasing her over en team, der bare løber. 150 dead? Oh shit, man, der er ikke nogen væk her. Nej, men det var bare min pre-ed, så det skulle ikke. Han er mig. Ej, jeg kan fucking ikke komme på det her lort her, mand. Ikke dem, Finn. Jeg ser ham. Ha! Nå, ja, okay. Ja, der er en, der sidder og gemmer sig. Hold det, hold det, stik. Ha den med mig. Tag ham. Han finder. Ah, 200 Klaus, mand, det er derfor, jeg altid har sagt, du er den bedste spiller i hele Danmark, mand. Nå, fjød. Det har jeg altid sagt, bare det. Der er ikke nogen reboot her, mand. Nej. Okay, Klaus, prøv at høre her. Hvis du slutter det her game her med 12 kills eller mere, og vinder som solo, så giver jeg dig 200 kroner. Det er lige gået op for mig, der er 5 mand i liv. Kan han nå at få 12 kills? Nej. Klaus. Klaus, du dræber alle. Jeg giver 200 kroner i stedet, mand. Ah! Du skal dræbe dem alle? Åh, vent, der er en derud. Ja, nu det er bets off, Klaus. Beklager. Du klarer det ikke. Unlucky. Prøv at forsøge. Det er tre solos, by the way. Prøv ikke at lade Mats. Det er ikke det bedste, kommer. Det var ham der, dræbte mig. Han er lidt svin, dude. Åh! Nej. En mod en. Jeg hørte ikke ham. Hvor er det her? Inden til poolen. Sidste mand i poolen er en bit. Modtaget. Poolen? Altså den store poolen? Modtaget. Åh, det er mig der i hvert fald. Okay. Det er ikke mig, der er på. Åh! Oh! Ja, det skal vi lige have en... Ja, der var jeg. Ah, der er faktisk... Der er close folk her. Men jeg sidder fast!
Fuld beast. Det er så fandme det. Er du? Mine ben, de kørte bare rundt, mand. Jeg døde. Hvordan skyder han mig herinde? Jeg er fuld af boksen, da. 103. Død. Jeg er død. 30. Endnu. Han er jo for 170. Jeg tager lige med herud. Du skal lige ligge her, okay? Det er ikke min væg, det her. Altså! Fanden med den dårligste save, mand. Altså, du skal ikke være i brandvæsenet i hvert fald. Troel, kom herover. Tag mig. Du er i liv. Ja, jeg ligger bare her i min egen fullbox, som ikke var rørt. Altså, jeg blev skudt igennem væg, mate. Jeg kommer også til at lande derovre. Hvad er der så skidt? Ham har jeg dræbt en gang, ham her. Eller han skin har jeg dræbt en gang, så han er nok ved at reboot os. Et liv! Han er død. Det var Trent Daisy! Reboot! Fuck, man, der fik jeg lige min clickbait, man. Let's fucking go. Dræber lækker model i sjov arena game mode. Jeg har fået en boks her, boys. Lad os lige poppe en begge, mand. Jeg er død. Vi rebooter. Bare to lille pumpe, men på mig. Claus han er lidt på en helt anden mission, end du er her. Helvede, mand, og jeg havde... Ja, box! Hold da op i prefire, mand. De er jo ikke dårlige, dem her. Hvad fanden sker der? Jeg har ikke noget shield, Claus. Jamen, det er jeg heller ikke. Jeg er en mini. Kan jeg få den, måske? Det må du faktisk gerne. Ja, kom. Kom her, bitch. Skal du lige få den kastet? Ja, vi skal fandme også have rebooten, da. Hvad? Jeg tror, der er en, de her. Der er det, jeg skulle shield over det hele, mand. Ja, han! Ej, der er no way. Det er ikke godt det her, han spawner med... Ja, okay, altså. Du kunne få mig? Ja, det gør der. Åh, er det Frodo, det var noget questionable. Hvad for noget? Kong lyd. Kom, de fight nogen andre. Hurtigt, hallo, jeg er et sekund! Ja, jeg har dig, mate, jeg har dig. Ej, du skal faktisk bruge dem på at reboot her. Det kan jeg simpelthen ikke, eller hvad? Hvorfor har vi kortet, eller hvad? Hvad sker der? Nå, in use! De ser roden! om bag dig! Ram 60! 60-ish! Jeg misser mit skud. Så. Der var en mere. Tag ham. Spis ham, mand. Jamen, jeg var et liv. Hvorfor den in use? Fuck it, lad os klemme et eller andet bjerg. Jeg har peppers. I fuld center her. Ja, ja, Anne. 105 for en. 68 vid! På siden! Jeg er synd. Jamen, jeg dør igennem alt. 6 ting dør jeg bare igennem. Jeg popper lige shield. Min her. Han er inden bokser. 110. Stod. Nice. Kan vi få ilo? En god rush, hvem er sådan, har en base, men sådan. Her på mig. Jeg tror bare, det er nødt til at holde. Jeg har pyret det væk. Let's go. Jeg bliver nødt til at fjerne pyret. Nej, det har jeg ikke. Fuck, man er det bare igennem kongen. Jeg er med, Claus. Bum. Min. Death! Yes. Only max. You know. Det er nu, der var... Jeg vil bruge en shotgun. Ja, for dig er helt godt. Ha! Oh, I don't know. En du! Der er pullet ind i 75. Hallo? Jeg er nok en her. Så ligger en lille pump. 164! På mig! Prøv bare at komme ind. Jeg prøver at finde noget. Ja. Nice. Han er dødt ham. Men hvad er det under, så var de fighter, det er det? Over os, er det? Fik den væk. Stå. Nice, jeg er med dig. Der er også folk over os. Jeg spørger, det ikke vores bullets. Ej, det er ikke godt der. Der er også en dør bag dig, bro. Jeg tager den ud. Hvad skal du sætte med? Hey, ja. Røg. Jeg holder. Jeg er oppe ind i boksen. Jeg er med. Ej, du er sindssygt. Løber nogen hernede. Giv mig min ryg. Jeg er efter dem her. Der er kun noget med en liv. Jeg patter over på hans lille diller. Oh shit, tonen nemmer mig, hvis jeg lige ser den her. Giv væk. Jeg har ikke nogen pads til at komme ind ellers. Oh.
Der er to mand på mig her, der bare prøver at komme ind. Yep, du er ikke andet zonen, der spørger lige. En pattern ramte 4... Han er 100 i luften, Ilo. Det er vores der. Åh, god. Oh my god. Det er 30. Et op på dig, Sol. Ny der patter, ny der patter. 30 bomb. To der patter der. Han døde i storm. Ja, jeg så ham godt. Han døde. Han løber også ned på bunden. Han løber også ned på jorden, hernede. Så er man nødt til at edit bomb. Fuld bokset. Åh, to! Der bækker der, bækker der! Ah! Stod ind. Nice, jeg kommer. Her på mig. Min cone i boks. Åh, på den ene. Han løber længere ind i bæltsene. Jeg var inde. De var sgu lige begge der nede, hvor jeg fulgte bokset, men det var ikke så godt. Hvor man bare spiser ved Milano. Ham firecracker manden her foran mig kunne vi godt sende, hvis I ville. Jeg har en. Jeg sendte ham, mand. Hvordan er det på dig? 100. Han er på min boks. 100 bare med. Ej, sindssygt. Nice. Jeg har mig. Det er godt nok ikke det her. Hvorfor kan jeg ikke tage pickaxe frem? Jeg kan ikke se her. Oh my god. Kom mig. 175. Min bomber ikke. Død. Skal vi snakke om jeg lige? Nej, mig der er et liv. No troll. Ja, jeg kommer med hjælp af Claus. 130. Altså, jeg er med. 150. Bare lige splash. Sådan der. Jeg kommer nu. Jeg er inde med, Ilo. Jeg bliver på Ilo. Om. 100. Her. Det flår her. Jeg er ikke kommet med ind. Jeg kommer ikke med ind. Der er en anden, eller sådan noget. Claus, vi skal have Ilo. Jeg prøver. Jamen han holder den, altså. Oh my god, jeg joinker ham igennem. Nice. Oh my god. Teamwork. Jeg er stikker, man. Jeg går ned. Skal du bruge floppers, Ilo, godt? Free siphon. Der er en sløffelse. Der er en lige her på mig. Selvfølgelig uheldig for manden, der har sat en væg dernede i jorden, han ikke kunne se. Der er nogen over os, lige over os. Hvad der? De sidder bare derop. Jeg kan blive sådan. Ah! What the? Ja, jeg er low. Nu er jeg der, one. Altså, hvad er det her for en ting? Jeg ser med Claus. Her. Kom ud. Her, box. 100. Der er en, der bare mig. Han kommer. Her på dig. Der er en, der bare fuldt stænder mig. Hans. Okay. Jeg prøver lige minus. Jeg prøver for, bare lige for at beskylde det quick. Jeg paddede selv. Jeg lander på. Jeg har ikke rigtig liv. Jeg vil nødt til at spille med. Skub dem. De er ikke landet endnu. Jeg dør herude i luften. Ja, jeg dør også ude i luften. Men jeg gør det rent faktisk, det er forskellen på de der mere. I kan rush, low key, altså. Hvordan er ham der fly? Jeg er helt nede. I kan få mig. Team! Jeg er på dig. Kom her, jeg skravler dem. Godt at se. Det er dem der. De skal dø, det er dem. Jeg breathed. Bare tabt over. Kom. Spray. Spray. Hvor er han? Bag mig! Det er min boks! 180! Ej, sindssygt. Jeg popper lige shield ned i bunden. Lige hen! Vi kan spille ned ind i mig, hvis I kommer! Men skal være lige nu! Er det jer, der fighter? Yep. Ja. Det er ham, kan I komme tilbage? Det er free level. Det skal gå virkelig hurtigt. Vi er på dig. Har I en pad, eller hvad? Jeg har en pad, ja. Her, kom. Den her. 3, 2, 1. Okay. 120! Et liv! To! Begge døde! Ud af bad! Jeg har ikke bad! Haha! Oh my god, altså the fucking synergy! Det er en duo vi imod! Her! Sid op! Ikke skyde ud i luften igen! Altså jeg har ikke prøvet andet i dag, altså! En af dem er helt nede i low ground! I er 2-1 op, hej! Han står for mig mats nede på low ground! Bare hop ind på det svin der! Vi bliver skudt ud her, gør vi? Nej! Han skyder efter nu! Han er lidt efter mig. Han spiller langt. Han er død af mig. Ja, dropper lidt her. I zoomer ind. Han fik ikke siphon på mig. 100 på ham. 99. Han sådan... Nice.